Ja. Hej og velkommen til endnu en video nede fra England. Vi er jo faktisk på vej fra standen, da de gerne lige ville introducere os for en lidt mindre version af deres pladeskærer. Her har du en bordversion, der sådan, som kan skære med to forskellige der sådan, funktioner. Du kan have en kniv her, og du kan have en almindelig kniv, og så en rullekniv, der er sådan en rotering. Og når så du kører, trykker du ned, og så trækker du. Den kan styres fra begge sider der med håndtaget. Og så tager du for eksempel en plade, vipper tilbage, trykker ned her, og så har du skåret. Og så kan du nemt løsne og køre igennem. Hvis det er, at du ønsker at skære papir, så vil jeg lige lave den strimmel her, hvor jeg, som man kan se. Der kan den flyttes ind i en situation, en anden position, hvor der er sådan, at den roterende klinge kører direkte ned på en skinne, og så laver fin lige godt. Den er super nem at betjene. En maskine, der sådan, som kunne være interessant for mange, hvor man har små skærejobs hele tiden. Der findes, tror det er 5 eller 6 forskellige slags knive, og den kan tage plader i op til 20 mm tykkelse. Så en spændende maskine fra England, og tak fordi I kiggede med. Hej.